Tech.dk her. Velkommen til min review af en Razer Naga 2013 Edition. Vi starter som sædvanligt med nogle mål, fordi det, altså, det skal man bare have. Den er 12 cm lang. Den er 5 cm høj. Og så er den med fingerpladen, som er permanent 7,5 cm. Og der følger 2 meter slivet ledning med. Og den er lækkert slivet, som jeg også nævnte i unboxingen den her. Men lad os bare tage den fra en ende af. Først og fremmest så har vi en mus, der er udført i en plastik. Det er anti-fedtstof resistant plastik, det vil sige, altså du får ikke fedtet fingre på, du får ikke fingeraftryk på, og så er det lækkert at holde på. Skal jeg lige se, hvor fem den er her. Der er 19 totalt programmerbare knapper på den her. 12 på siden, 2 her, 1 her, 1 til hver side, og så 2 på den også. Udover det, så er der pulserende LED-lys i logoet, der er LED-lys i alle de her makroknapper, og der er LED-lys i mushjulet. De her 12 knapper, der sidder her, er fuldprogrammerbare, som jeg sagde før, og så er det samtidig også mekaniske knapper, hvilket lige giver en ekstra lækker følelse, når du trykker på dem, og en lidt hurtigere respons. Og som sagt, alle knapper kan programmeres i Razer Synapse 2.0. Den sensor, der sidder hernede under, få den close. Den er på nøjagtigt 8200 dpi. Det er en 4G lasersensor. Og så er der selvfølgelig masser af programmenhancing til det. Up to 200 inches per sekund. Det vil sige 200 inches. Er det 9 centimeter? Nej, det må være. Det ved jeg sgu ikke. Der står der i hvert fald på deres side. 200 inches i sekundet kan registrere sig. 50G max belastning. Der står der Zero Ultra Slick Mouse Feet, det må så være dem der er hernede. De er, og de er faktisk utroligt bløde, eller ikke bløde, de er meget glatte. Og det er også det, der kræver, når man gamer hårdt, især hvis man har en Razer Musemod, som jeg har her. Så, altså, så går det jo bare i fuldstændig op i en høj enhed. Og det er en lækker mus, jeg har testet et par dage, jeg har brugt lidt i Battlefield. Og det første, jeg lagde mærke til, at den her hånd, det var selvfølgelig alle de knapper, der er her. Og der tænker jeg, okay, så lad os lige prøve at trykke på dem. Men så lige snart du så begynder at holde på musen, så mærker du straks, hvis du ikke har haft en Razer mus før, så er det ikke noget, så det er ikke noget du, så, hvis du har haft en Razer mus før, så lægger du ikke mærke til det her. Men hvis du ikke har haft en Razer mus før, så lægger du mærke til det. Lige snart du så fat i den, tænker du, fuck, ligger det egentlig meget godt. Fordi at den bue der her, den lægger man ikke rigtig mærke til, men det er faktisk den, din ringfinger den hviler på. Og så vil jeg lige undskylde, min hånd er sådan lidt fucked. Jeg har været en hård dag på arbejdet. Men det er den, din ringfinger hviler på. Og så har vi den her gummiplade hernede til lillefingeren. Så når du kører med den på musmåtten, så har du mulighed for at bruge lillefingeren til at bremse med, hvilket jeg gør meget. Jeg bruger meget min lillefinger til at bremse med ned på jorden, hvis nu det går for stærkt, eller man vil lave en anden speciel move. Så kan man holde på musmåtten samtidig, så man har 100% kontrol over musen. Og den er lækker. Der er ikke nogen vægte til, så du kan ikke justere vægten i den. Det kunne man sgu godt ønske. Foran er der lavet et lækkert design, sådan to airvents, der sidder herude på hver sin side af ledningen. Og ellers udover det, så er den altså udmærket byggekvalitet. Den vejer ikke særlig meget. Den er utrolig let. Nærmest plastikagtig. Dog, så det er jo ikke sikkert en fordel. Nogle mennesker kan godt lide en mus, der er meget let. Men jeg synes, designet er fedt. Razer har jo det specielle design med, at alting skal være grønt og gerne så aggressivt som muligt. Og det synes jeg faktisk, de udfører meget godt i den her. Den har et rimelig fedt look, og den føles dejlig at holde på, og den er også forholdsvis hurtigt accelererende i BF3 og sådan noget. Altså den reagerer virkelig hurtigt, især de her knapper. Jeg har lagt mærke til, at de her knapper, der mange spørger, hvad fanden kan jeg bruge dem til? Og hvis man er sådan som mig, der laver videoer og sådan noget, så er det meget praktisk at have en knap, der kan cutte videoen, en knap, der kan delete den bid, du har gang i, og en knap, der for eksempel kan sætte den til at rendere helt automatisk. Eller en knap, der kan gå ind og fjerne lydspor, eller adde lydspor, eller gøre alt muligt. Og der bruger faktisk nogle af knapperne her til at redigere med, og så bruger jeg selvfølgelig de andre her til våben setups i Battlefield 3. Har jeg lagt mærke til, at det er praktisk at have alle våben setups på musen. Fordi så kan du bruge de knapper, du kan nå på dit tastatur på andre ting. Og det er skidesmart, så derfor så synes jeg, det er fedt. Man kan aldrig få knapper nok på en mus, vil jeg lige sige til at starte med. Man kan dog få for mange fejlplacerede knapper på en mus. Men de her, de er genialt sat, de er praktiske at bruge. Og det er simpelthen, altså jeg synes, den er lækker. Jeg vil godt finde på at købe den her. Jeg tror, den koster omkring 600 kroner på komplet. I kan gå ind og tjekke det ud. Men ja, tak til Razer for at sponsorere den her lækre mus. Og ja, tak til igen Razer for at have lavet sådan et produkt her. Jeg synes det er en lækker mus, og hvis de ikke har sponsoreret den, så har jeg nok helt lagt mærke til den. Fordi jeg kører PT med de her muse her, som vi også har lige fået et line-up af dem. Så kan I se nogenlunde, hvordan de skiller sig ud. Vi har Razer herover,
Og så har vi Logitech svar på en gamemus, og så har vi selvfølgelig Cyborgs svar på en MMO-mus. Det her, det er ikke en MMO-mus, det er en FPS-mus. Men man kan tydeligt se forskellen på design. Det her, det skulle man tro var bedre, fordi det er mere customized, men det er det faktisk ikke. Og den her, den er skidegod. Pissegod mus, og den er også utrolig god. Så det var faktisk lige før jeg overvejede at skifte min Cyborg herover ud med min Razer, hvis ikke det var fordi Cyborg var så meget mere dyre. Så det, jeg nænder ikke at gøre det, fordi jeg har virkelig brugt mange penge på den mus der, og jeg nænder ikke at skifte den ud. Men det er altid godt at have den, som I kan se, så har jeg alle tre sat til. Og det er fordi jeg sådan, jeg ved ikke, jeg har sådan en eller anden spasme med, jeg godt kan lige sidde og skifte rundt på alle musene, når jeg laver et eller andet. Men ja, det her det var min Razer Naga Tech DK episode. Jeg håber I kunne lide den, og jeg vil gerne sige tak fordi I kigger med. Undskyld for larmen, det er nok en computer der står og pumper lidt løs ned i baggrunden hver gang man renderer det. Men i hvert fald tak fordi I gerne kigger med. Mit navn er Gex, og vi ses i næste episode af Tech DK. Farvel.